Der var så dejligt ude på landet. Det var sommer. Kornet stod gult. Havren grøn, og høet var rejst i stakke nede i de grønne enge. Rundt om ager og eng var der store skove, og midt i skovene dybe søer. Jo, der var rigtig nok dejligt derude på landet. Sådan skrev H.C. Andersen om det danske landskab. Og landet er rigtig nok dejligt. Og så er det en blanding af mange forskellige landskabstyper. De fleste dyr og planter lever ganske bestemte steder. Man kan også sige, at de har en bestemt adresse. Det kan være søen, stranden eller engen. Sådan et levested kaldes en biotop. I dette program skal vi se nærmere på biotopen skov. I virkeligheden er der ikke ret meget skov i Danmark. Kun 12% af vores land er dækket af skovvækst. I Tyskland er det 30%, og i Sverige er man helt oppe på 57%. Over halvdelen af det danske skovareal består af nåletræer, resten er løvtræer. Det er forår. Skoven er vågnet til live. En af de første forårsbebudere i løvskoven var den blå anemone. Men nu er det andre blomster, der dominerer. Blomsterne her kan blomstre så tidligt som i april måned, og det hænger sammen med, at de har næring gemt i jordstængler og i stængelknolde. Hvis jeg lige så forsigtigt graver en lærkespore op her, så kan man godt se, at der er tale om temmelig kraftig stængelknold, og den er i øvrigt giftig. Og så kan jeg jo også grave lidt forsigtigt ved anemonerne. Det er altså ikke noget, man normalt må gøre, og jeg har fået lov her. Og der kan vi så se, at der er nogle kraftige jordstængler med masser af næring til forårets og forsommerens blomstring. Ja, hvis en blomsterekspert gik tur i området her, så ville vedkommende overhovedet ikke være i tvivl om, at der virkelig er tale om kalkholdig jordbund. Det er nemlig sådan, at den gule anemone, lærkesporen og tidligere den blå anemone bestemt foretrækker kalkholdig jord. De kan faktisk ikke klare sig på andet. Og det er sådan, at planter i det hele taget kræver ganske bestemte levevilkår for at kunne klare sig. Jeg har taget en klump jord med her, og i den jord, der vokser der skovsyre. Man kan ligefrem mærke syren, hvis man tykker lidt på bladet her. Og skovsyren skal have forholdsvis sur jordbund for at klare sig. Så der skal ganske bestemte levevilkår til, for at bestemte planter er de dominerende. Skal vi have grundigere besked om jordbundens opbygning, så kan vi bruge sådan en pH-måler, som jeg sidder med her. Det vil være sådan, at hvis pH-værdien er over 7, så er der kalk i jorden, og er den under 7, så kan vi være sikre på, at der er noget syre i jorden. Den virker på den måde, at man simpelthen tager en lille smule jord i sådan 5-10 cm dybde. Så lægger man det ned i den største fordybning her. Så tilsætter man noget indikatorvæske. Og så skal det egentlig stå et minuts tid. Men jeg snyder lidt, og så lader jeg lige væsken køre igennem her. Og I kan se, at vi får en mørkegrøn farve frem. Det betyder, at vi har pH 9. Og det vil sige, at vi i jorden har temmelig meget kalk her omkring. Her har jeg så noget jord fra en nåleskov, hvor der vokser en hel del skovsyre. Og jeg vil så drøbe lidt indikatorvæske ud over jorden. Sådan her. Der sker noget, og jeg vipper allerede nu væsken ned i det lidt mindre hul. Og I kan se, at der kommer en pæn rød farve frem. Det er et tegn på, at der er en hel del syre i skovbunden her. Når jeg sidder her, er der en fantastisk velduft. Det skyldes nok først især lærkesporen, som inde i selve sporen her har en hel del nektar, som bestemt kan lokke bierne til.
tid, hvor planterne optager vand. Anemonerne ville slet ikke kunne stå op, hvis de ikke var pumpet med væske. Den ene anemone her har haft vand nok. Den anden har manglet vand i bare nogle minutter. Også træerne skal bruge vand. Et middelstort bøgetræ bruger faktisk 120 liter vand i døgnet. Det er blandt andet sukkerstoffer i planternes rødder, som ligefrem trækker vandet ud fra omgivelserne. Du kan se det samme princip, hvis du kommer sukker i den ene kartoffel her, og venter et kvarters tid. Sukkeret har trukket vandet ud fra kartoflen. Når først vandet er inde i blomster og træer, kan det sagtens stige op. Blot de rør, vandet skal stige op igennem, er tilstrækkeligt smalle. Det er den såkaldte hårrørsvirkning, der gør sig gældende. Fordampningen fra bladene betyder også meget for transporten i planten. Løvspringet er nok den smukkeste tid i skoven, og samtidig er det en fin tid at lære de forskellige træer at kende. Ja, da isen smeltede bort fra det danske landskab for en 15.000 år siden, så lå landet åbent og nøgent hen, men hurtigt kom de første lave urter og vækster. Og der kom også ret hurtigt træer, som dominerede landskabet. Et af de træer, der virkelig dominerede i starten, var birketræet. Og det hænger sammen med, at birk har nogle meget små frugter, som der er en lille vinge omkring, og de små frugter, de spredes hurtigt af vinden, og de kan spredes langt af vinden. Samtidig har birk det sådan, at det er et utroligt hårdført træ, der både kan klare kulde og vind og blæst osv., så birken havde det virkelig godt i starten. Så blev det efterhånden andre træer, der dominerede. Det næste træ, der sådan virkelig kom til at præge landskabet, det blev fyrretræet. Også fyrretræets små frø spredes med vinden. Granner og fyrrekogler er sådan set en slags fugtighedsmålere. De er lukket i fugtigt vejr og åbner sig, når det bliver tørt. Så en god tør forårsdag kan frøene rigtig spredes. Senere blev andre træer almindelige. Klima og jordbund passer nu engang bedst til bøgen. Både eg og bøg har frugter, som er nødder. Egens frugt kaldes æren, og bøgens kaldes for bog. Disse frugter spredes mest af dyr, eller falder lige ned under træet og spirer der. Det er ikke underligt, at disse træer spredes langsomt. Hvis vi mennesker ikke havde bredt os og opdyrket jorden, ville det meste af landet stadig være dækket af kolossale bøgeskove. De skove, vi finder i dag, er menneskers værk. Træerne er udvalgt, og mange er hentet i fremmede egne. De fleste nåletræer er plantet ud. En skov består af milliarder af små kemiske fabrikker, nemlig bladene. I bladene findes et stof, som kaldes bladgrønt, eller med et fremord for klorofyl. Dette stof er i stand til at udnytte sollys, vand og kuldioxid, som findes i luften. Sollys, vand og kuldioxid bliver af bladet omdannet til en slags sukker, druesukker. Ved arbejdet udskiller bladet ilt, som dyr og mennesker så kan bruge. Druesukkeret bruger planten som energi og i ændret form som en slags byggesten til plantens vækst. Skoven er i virkeligheden et stort spisekammer. Vi skal ikke ret langt hen på sommeren, før vi ikke kan finde et eneste helt blad.
Planter, frugter og smådyr er et fantastisk fødegrundlag for fuglene. Her i foråret og forsommeren viser hannerne med deres sang, hvor de har deres område, deres territorium. Samtidig trækker sangen hunner til. Vi ser nu bedst skovens fugle om vinteren. Her snyder de lidt og søger føde tæt ved vores boliger. Særligt hvis vi har fodringssteder på altaner og i haver, har vi mulighed for at se dem. Synger fuglene lystigt, men man kan også se på det dyreliv, der er i skovbunden, for der er faktisk vældig meget. Man kan jo lede under grene, se under blade, og måske kan man finde sådan noget rådent træ og skille det lidt ad og se, hvad der skulle være af dyreliv. Og jeg kan da faktisk bare ved at rode lidt her, finde et par bænkebidere, som I kan se. Man kan selvfølgelig også bruge andre metoder til at fange dyrene på. Jeg har for eksempel brugt et fangstglas som det her, og det fungerer på den måde, at man graver det ned, laver et hul her, graver det ned, og sørger for, at jorden ligger plant ind til siden af glasset her. Og så vil de dyr, der kravler hen over skovbunden, de vil dreje det ned i glasset, og mange af dem vil simpelthen ikke kunne komme op igen. Og der er jo mange spændende, lidt farligt udseende dyr imellem, som I kan se. Her har vi for eksempel en stor løbebille. Hvis I vil se de lidt større dyr i skovbunden, så kan I få fat i sådan en vippefælde her, hvor I kommer lidt foder, noget brød og noget æble ind i for eksempel, og så kommer I denne her anordning ind, og så er den sådan set klar. Så kan I anbringe den ude i skovbunden, og i løbet af et par timer vil der som regel være en mus i, og den kan som være spændende nok at studere, men den skal jo slippes ud igen. Der er imidlertid mange andre spor, man kan gå efter. Jeg har været lidt på jagt her og fundet sådan en afgnavet kogle, og når den er gnavet så tæt på som her, ja, så er det mus, der har været på færde. Her er der ikke blevet gået så grundigt til værks, og der er ingen tvivl om, at det her det må komme fra et egern, som det udstoppede egern, jeg har taget med. Her er der simpelthen blevet hamret og hakket ind i koglen, og det, der har været på færd der, det har nok været en flagspætte, som det flotte eksemplar her. Så kan man samtidig komme til at opleve en grå klump i skovbunden, og det kan være uglen, der har siddet og gylpet det op, den lige har spist, eller i hvert fald resterne fra det. Så i sådan en klump uglegylp, der kan man finde rester fra små fugle, og man kan finde rester fra mus osv. De lidt større dyr får man ikke rigtig at se. Ræven kan man være heldig at løbe ind i en gang imellem, men grævlingen, den er et rigtig natdyr, så den er der nok i virkeligheden ikke ret mange mennesker, der har set. Men måske kan man være heldig at finde sporaftryk i skovbunden, og så kan man jo arbejde lidt videre med det. Her er for eksempel spor efter rådyr. Vi kan sagtens lave et aftryk af sporet, enten med stearin eller med gips. Rådyret er Danmarks mest almindelige hjort. Det lever først og fremmest i skov med tætte krat. Rådyret søger tit ud på åbent land for at græsse. Det er lettest at få den lille hjort at se ved daggry og i aftenens skumring. Hjortene er drøvtyggere.
Det vil sige, at de ret hurtigt gumler græs og urter i sig. Når de senere ligger i et sikkert skjul, så gylper de føden op fra maven og tykker den noget grundigere. De spiser altså deres mad to gange. Kronhjortene her er Danmarks største hjorte. De kan veje mere end 200 kilo og være 1,5 meter i skulderhøjde. Der vokser et nyt gevir ud på hjortehannerne hvert år. De ældste hanner har de største gevirer. Geviret vokser inde i et bastlag, en slags blodrig hud. Senere gnides bastlaget væk, og det hårde gevir er klar til hannernes kampe. Skoven får de mest fantastiske kulører. Det, der sker, er, at bladgrønt i bladene nedbrydes. Tilbage bliver de farvestoffer, som har været skjult af den grønne farve. På skovbunden og på rådne træer ser vi svampe eller paddehatte, som de også kaldes. Det meste af svampen er nu nede i jorden eller inde i træet. Her vokser der nemlig små, fine, hvide tråde, såkaldt hyfer. De fine hyfertråde nedbryder plantedele til næringsstoffer, som så kan bruges af nye planter. Gad vide, hvordan skoven ville se ud uden disse nedbrydere. Det vi ser, svampen eller paddehatten, kan man egentlig godt kalde en frugt. Her dannes de sporer, som vinden spreder. Sporer kan flyve flere gange rundt om jorden, inden de falder ned og bliver til nye svampe. Det kan være svært at finde ud af, hvad de forskellige svampe hedder. Men under alle omstændigheder, så kan man i hvert fald dele svampene op i fire typer. Så meget dyre- og planteliv. Til gengæld er vinteren højsæson for skovarbejde. Bruger træ til mange forskellige formål. Og vi bruger skoven på mange forskellige måder. Skoven er en oplevelse på alle tider af døgnet.